Denne video er super vigtig for dig som er hobbydronepilot. Fra 1. juli kommer der nogle nye regler, som du skal være opmærksom på. Mit navn er Andreas, og jeg kommer fra My Drone Academy. Fra 1. juli der træder den nye bekendtgørelse omkring droner uden for bymæssig bebyggelse i kraft. Og der er 3 ting, du skal forholde dig til som hobbydronepilot, hvis din drone den vejer mere end 250 gram. Det første, det er, at du skal have taget dig et dronetegn. Et dronetegn, det kan du tage ind på Trafikstyrelsens hjemmeside. Og derefter så skal du så aflægge en online prøve. Det er alt sammen noget, som burde kunne klares på en enkelt aften. Og herefter så sendes dronetegnet til din e-boks. Det næste, du skal sørge for, det er, at din drone den skal registreres. Det gør du også online. Og herefter kommer registreringsbeviset til din e-boks. Registreringsnummer, det skal du have påført på din drone. Også gerne med dit navn, eventuelt telefonnummer. Det sidste, du skal sørge for, det er, at du skal tegne en ansvarsforsikring. Ansvarsforsikringen skal naturligvis dække, hvis du kommer til at lave skade på tredjemand eller på tredjemands ejendom. Hvis du er en af dem, der kun flyver på godkendte modelflyvepladser og er medlem af modelflyveklubben og derved er dækket under deres ansvarsforsikring, så kan du se bort fra de her 3 punkter. Men altså hvis du flyver uden for bymæssig bebyggelse med din drone som hobbypilot, så skal du have tegnet en ansvarsforsikring, du skal have registreret din drone, og du skal have taget det her dronetegn. Og vi kommer til at skrive lidt mere om det inde på vores blog, så du kan jo gå ind på den og læse mere omkring det. Jeg skal nok sørge for at placere et link lige hernede under videoen. Flyv sikkert!